Velkommen til Fluffit Mallorca Hotellet. Vi gør det igen til 2018. Som de sidste par år kan du deltage i masser af det her. Som noget nyt kan du tage familie med, og de kan deltage i masser af det her. Vi har stranden lige her, og bjergkæden og et fedt sportsanlæg tæt på. I kommer til at bo i lejligheder som den her. Begynder, øvet, supermotionist, elite eller sågar ungdom. Vi har en træningslejr, som passer til dig. Så håber vi ses i foråret.